Nu har vi i Givskud Zoo ca. 1000 munde fordelt på 81 dyrearter at mætte hver eneste dag. Og det koster, skulle vi hilse at sige. Når dyr spiser, er det blandt andet frugt og grøntsager, det drejer sig om. Så vi blev glade den dag, vi fik en lastbil fuld af gratis sund slik, direkte importeret fra København. Altså lige bortset fra Michael og Christian, de var knap så begejstrede, for det var dem, der skulle sortere det gode fra det dårlige. Det tog den 2 timer. Der var masser af guf, men også en del af det modsatte. Det er for fanden da. Det giver slet ikke bøvlen det her. Det bliver ud. Michael, hvad er det, du har gang i? Vi er sorteret frugt op, som vi fik i går over fra Grøntorvet over i København over for ISS. Vi har noget, de sorterer op til skolen. Nu har vi så fået deres affaldsfrugt. Når så noget af det skal kasseres, og noget kan bruges? Noget kan bruges, og noget kasseres. Så må vi se, om vi kan få noget ud af det, vi får hjem derovre fra. Det er lidt spøjs at se, hvad det er. Men det er lidt af et arbejde. Ja, der er meget, der lige skal rense igennem lige i løbet af morgenen her, for at se, om det virkelig kan betale sig at bruge noget energi på det. Men der er også meget godt i. Ja, helt afgjort. Det er synd, at jeg får det blandet, men det er det jo ikke noget godt af. Er det så ikke alle, der er lige gode, hva'? Nej, det er det godt, det er ikke. Jeg er også rimelig uheldig, det synes jeg.